Så er jeg hjemme igen. Det er ligesom at komme ind i et fugtigt, varmt drivhus, når du kommer ind i lejligheden. Jeg har to rygsæk. Jeg har ikke købt poler, når der er et muligt andet, ikke? Så jeg, min kassekredit må gå ned til august, så er jeg nødt til at opbygge sin lager igen. Til resten af år, ikke bare resten af år, men også næste år. Så man begynder ikke at købe, jeg bruger mig på underløb, så begynder ikke at købe helt vildt den nu. Så må jeg prøve at finde en jakke. Jeg er blevet for tyk, jeg kan ikke lukke mere. Så det er ikke fordi, det bliver for mange penge, det fylder, det er bare tungt, bare fylder. Jeg har også købt noget, jeg skal bruge nu. Så er det ost og sådan. Det må vi lige finde ud af, når jeg skal lige sidde og lige pakke ud og sådan. 225 liter. Og 130, så det var så 300 og et eller andet, 360 eller sådan. Plus. Hvad så blevet nu, skal jeg bruge noget? Ja, det var så 130 netto. Det var krydderier. Jeg købte netto, jeg købte marmelade. Og krydderier, to deodoranter, 12 kroner stykke. Timian. Og osterrejer chips. Det er ikke, jeg har købt mere toiletpapir og ost derimod. 226. Det er 6, 5, 356. 366 plus 270, 71, 40. Det er 7. Og 1 i mente 4, 6. 627 kroner. Så lad os lige 630 kroner cirka. Og det er så på min kasker. Så der er også noget, jeg skal bruge og nu pålæg og sådan noget. Så hvis jeg endelig skal bruge nogle ekstra penge på den kasker lidt nu, så er det bedre, at jeg gør det til sådan nogle ting. I stedet for at gå ned og bare hæve 5.000 kroner for til lommepenge. Så begynder jeg at købe helt vildt det, fordi man kan købe når min YouTube-penge kunne købe 20 poser pastaskruer og sådan for 10 kilo ris. Men vent til at mit egen penge kommer. Så lad os pakke ud, fordi der er meget, der skal kuske af. En t-shirt og båd, men der er den anden også. Her er der også godt. Stable toiletpapir op i stuen, bare for sjovs skyld. Nå, det er jo ikke bare til efteråret, også til næste år, fordi altså fra august af, så er det slut med noget som helst kredit. Altså for næste år er der ikke nogen som helst. Nej, fra august er det slut med at tage Lidl Netto køb. Kaskredit. Lige luk min dør, så skal jeg få bedst med hænder her. Så skal jeg så tjene et gode ting. Dejlige osterhavn. Så skal jeg købe 10 af sådan her. Så skal jeg bruge nogen af det, ikke? Så
Så der er også nogle billige nogle til 6 kroner. Den prøver jeg nu, så. Lad os lige smide dem i og ostevejen heroppe. De der flåde tomater kan blive dyrt, og så sidder det lang tid næste år. De der sæbte til mit nye lille minilager her. Lille minilager sæbte, det gider jeg altså ikke at løbe tør for. Så. Heller ikke sæb, hårshampoo, deodorant. Nå, så lad os pakke ud, det ligger her. Og ost er 18 kroner stykke. Ris må købe til sommer, hvor de købte nok, købte 10 kilo ris. Deodorant, kalorier. Det er billigt, købt en masse, men det er noget, jeg bruger nu. Der var lige en masse dormix også. Der var der jo syltetøj og pastaskruer, så jeg begynder ikke at købe hele bilen nu. Så må lige vente til juli måned og købe ekstra meget. Noget jeg skal bruge nu og her til sommer, sådan agtigt. Så vi kan købe 20 poser pastaskruer på et tidspunkt. Men lad os bare få dem ind her. Det er sådan noget poser nu. Og matador. Og to stave rams her til 12 kroner stykke. Det bruger jeg herned. Det bruger jeg i køleskab. To sølvbetøj. Og mange at købe. Og større på en af. Jeg har noget, det bruger jeg herned. Med denne. Nej, hønsesalat. Må lige lægge noget af os denne. Det holder så lang tid. Det holder så 10. 7. Det holder så lang tid. Så vi laver det der med distapølsen, ikke? Og med brun sovs og ris, det er sådan noget, koster 40 kroner. Der er frisk grovfod her. Det har jeg købt hønsesalat, der er også leverpostej. Det er bare sådan nogle ekstra to kage. Koster kun 6, vil de stille lige stille heroppe. Så starter med. Putter dem her i to kage og to timian. Og ekstra peber. Stiller dem bare op i hjørnet her. Stiller dem op der, fordi der er en ekstra kage. Og der er ekstra peber, der er en ekstra karry allerede. Der er det, jeg prøver her. Timian og peber og salt. Der er lidt ris, og så er der så lidt mere. Så vi venter til juli måned. Og køber hele tiden. Så man skal også have nogle kontanter. Jeg er nødt til at have penge og sådan.
Så skal man flere sådan nogle store pølseposer. Vi putter ris ned. Men køb, de holder så helt 28 i anden, 26. Det er bedre at købe sådan 4-6 kilo en gang imellem. Med 2-3 måneders mellemrum, så når de at holde så længere tid. Men jeg køber 20 kilo ris, man skal ikke spise 20 kilo på en gang. Så på den her lige derop. Jeg holder så til 26 uger, der er også noget der. Jeg holder så også til januar 26. Så der er ris der, men det bruger jeg så også, bruger det hele tiden. Det. Så jeg kunne købe noget mere hårshampoo. Og jeg skal også ekstra barberblad. Altså sådan, fordi jeg kan også begynde at drikke igen og så. Fordi så har jeg jo så overhængepinden jo. Hvis jeg begynder at drikke, der er jo sådan at drikke 1000 kroner over på sådan. Så vågner jeg op sådan dag som dag, så vågner jeg op søndag, der har 200 kroner tilbage. Til 3 uger og så. Det har jeg prøvet før mange gange, da jeg var yngre. Også da jeg boede et andet sted. Fordi så har man betalt regninger, så har man betalt regninger og klodsregning, købmand og en mulighed og så. Er der måske 2.000 tilbage eller sådan noget. Så har man måske lige været Netto og det købt 300-400, så går man på værtshus. Så er der 1.500 tilbage, så drikker man 1.300 kroner op eller sådan noget. Så kommer man hjem, så har man 200 kroner tilbage. Så det har jeg prøvet mange gange. Så derfor er jeg drikker nu. Så jeg kan lige have de her. Så det må blive to dele, fordi jeg kan ikke nå det. Det går op, at vi lige kan nå, vi har halvanden minut, et minut. Jeg vil lige stable det der toiletpapir op på sovskyld. Så, der er 80 ruller toiletpapir. Og sådan en rulle holder 3 dage, det er sådan en stor en, så det er så 8-16. 240 dage. Så det er jo kun 2,75, men det er sådan 69 nu. Så går jeg købe en mere, men tror jeg rigeligt toiletpapir nu. Men altså, hvis jeg køber 2 mere for 140 kroner der, jamen så er toiletpapir helt over eller sådan noget. Jeg kan også give nogen til min mor engang. Min gamle mor kunne få sådan 4 her. Så er der toiletpapir til mange dage her.